Tilbage på motorvejen syd for Randers udvikler sagen om den grå Hyundai sig. Nu er det ikke kun hastighed, det drejer sig om. Vagtcentralen har netop oplyst videobilen om, at den grå Hyundai er efterlyst. Den kører også nordrøden, og vi er på motorvejen mellem Randers og Aarhus i sydgående. Da kollegaen får at vide, at bilen er efterlyst, så er det klart, så er vi i en helt anden situation. Nu snakker vi jo med en bil, der sandsynligvis er stjålet. Og det vil sige, at der foregår en eller anden form for kriminel aktivitet. Vi er 3-4 minutter fra Ørum. Altså sydgående, og vi rammer Ørum 3-4 minutter på motorvejen. Mike, giv mig en tur. I den her situation, der vælger vi en taktik, hvor vi følger efter, og samtidig melder til vagtcentralen, hvor vi er henne, så vi får nogle flere køretøjer frem, og ligesom kan tage situationen, når vi kommer, fordi på et eller andet tidspunkt skal vi have den standset. Den her efterlyst, den står sammen med brugstyveri af motorkøretøjer. Det kan være, den køber ikke den. Jeg tror, at jeg er alene i bilen. Den har jo skader foran, og han kører rimelig frisk. Har du noget, du kan sende ud i retning af motorvejen? Min kollega, han har allerede tænkt, at køretøjet kan finde på at stikke af. Så derfor så kalder han op til vagtcentralen, siger han er alene i videobilen, og han rigtig gerne vil have noget assistance ud til ham. Fordi hvis de er flere, så er det også nemmere at stoppe køretøjet. Og her tog til Aarhus. Her vil en patrulje, der kan sætte kursen. Det kan man holde noget. Og jeg har fundet 3 kilometer. I de fleste situationer, hvor jeg skal standse et køretøj, hvor jeg ved, der kan ske et eller andet, og det vil ofte være f.eks. bandekøretøjer, jamen der vil gerne være flere om at lave den her standsning. Så derfor der skal man gøre sig nogle overvejelser om, hvor skal man stoppe den, hvordan skal det foregå, hvad assistance kan man få. Og så længe vi ikke har assistancen fremme, så vil vi vente med at aktivere udrykningssignalerne. Det skal helst være en overraskelse for bilisten. Hov, nu er politiet der lige pludselig, og der er flere patruljer til stede. Så håber vi på, at det gør, at han standser af sig selv. Hvis vi er alt for hurtigt med at aktivere udrykningssignalerne, så kan det være, at han stikker af, og så har vi en eftersættelse i gang. Lige nu der er min kollegas fornemmeste opgave at blive bag ved bilen og observere mod den. Så er vi i Ørum, og det går med 150, når der er plads. Jeg er ikke sikker på, at jeg er afdækket endnu, men det var nok ikke så længe. Kollegaen følger stille og roligt efter og forsøger at undgå, at han bliver afdækket. Det er det hele går ud på, indtil assistancen kommer frem. Jeg kan se, hvor du kører. Jeg ser Ørum nu. Jeg har fået en patrulje ud i din retning. Og tænker du, at det giver mening at forsøge at medsende dem? Ja, hvis de kan nå ud til fire kløver, så skal de nok have lidt far på, for det går rimelig kvindt. Altså det værste tænkelige scenarie på det her tidspunkt, det er jo, at han opdager, at politiet er efter ham, og begynder at køre hasarderet eller vanvittigt for at komme væk. Mange kløver 204, ja, det måske, de ligger inde i midten nu, så jeg tror ikke, de kan nå ud til fire kløver, men vi forsøger. Vi kører 170 nu. 170. Mange kløver 204. Mike 204, det er prøvet. Og på 2-2, vi sætter også kurs. Vi kommer til tilkørsel, hvor vi ser, hvorfor vores kurser. Vi kan høre fra vagtcentralen, at der er andre køretøjer, der gerne vil være med til at stoppe den bil her. Det er godt, nu kan vi få hjælp. Vi ligger ikke så langt fra 3 op på motorvejen, så prøv at se. Kom. Nu trækker han ind, han har set jer. I Østjylland er en større aktion i gang. En patruljevogn er kaldt frem til motorvejen mellem Randers og Aarhus, hvor den civile videobil følger en efterlyst grå Hyundai. Men politiet er blevet opdaget, og nu skal den grå Hyundai bringes til standsning. Når assistancen er fremme, så gælder det om at handle hurtigt. I den her situation ser vi en uniformeret patruljebil, så han vil jo være klar over, at nu er politiet til stede, og så skal vi ikke give ham for mange chancer. Jeg synes, det her det fungerer helt perfekt, fordi min kollega sidder jo bagved og kan styre slagets gang. Han styrer lige patruljevognen ind i hele manegen her. Ja, han går klar til at smide over vinduet. Vi kan nu se, at føreren i den grå bil han begynder at smide ting ud af vinduet, så helt glat går det altså ikke. Han er i gang med at skaffe noget bevismateriale af vejen.
den uniformerede patruljebil kører op på siden, og kollegaerne har faktisk stopskiltet også ud og viser tydeligt tegn til førerne, at man skal standse. Så er det faktisk meningen, man skal stoppe. Man skal ikke fortsætte med at køre. Jo. Føreren af en grå bil, han stopper ikke med det samme. Jeg ved jo ikke præcis, hvad det er, han tænker på, men det kan da godt være, at han tænker, at det er nok ikke mig, de vil tale med. Det er lidt ligesom strussen, der stikker hovedet ind i en busk og lader som om, man ikke er til stede. Altså, alle kan jo se, at det er ham, vi gerne vil tale med. Ja, han sidder og smiger hasen på bilen, og hun er godt nok klar, tror jeg. Det er højst sandsynligt narko, og kollegaen gætter på det hash. Det ser vi tit ske. Så prøver de at skille sig af med det, og lader som om, at de overhovedet ikke har haft noget på sig. Men vi har jo optaget det hele, så der er jo ikke rigtig noget at løbe fra. Når vi bagefter har standset køretøjet, så vil vi få en anden patrulje, allerhelst en hundepatrulje, til at køre ud til stedet og ligesom søge det op, som vi har smidt fra sig. Ja, der bliver smidt små sølvpapirspakker ud i på klippet her kan vi se, at den uniformerede patrulje stille og roligt trækker mod højre og presser bilen ind i nødsporet. Og videobilen ligger sig bag, så har man ligesom låst den inde, så den ikke bare pludselig kan køre væk. Og han er spændt. Kollegaen i patruljevognen, ham der sidder i passagersædet, han er hurtigt ude af patruljevognen, ryger ind over køleren på den grå bil, får fat i førerens arme, og så holder han ham fast. Nu er vi sikre på, at han smider ikke noget, han tager ikke fat i noget eventuelt våben, og han kører heller ingen steder. Det er vigtigt, at vi gør det hurtigt i den her situation, og får styr på, hvordan og hvorledes han gør, hvis vi nu ligesom skubber døren op, og vi kan løbe fra stedet osv. Vi ser jo rigtig mange ting jo. Så derfor kan vi ikke vide, hvad der foregår. Det kan godt være umiddelbart, at han reagerer stille og roligt, men lige pludselig, så løber de fra stedet. Så derfor gælder det om at få ham i håndjern hurtigst muligt. Når man kører rundt i en stjålen bil og smider noget ud af vinduet, så er man kriminel i en eller anden omfang, og derfor så er vi mere håndfaste og mere kontante, når vi laver anholdelsen. Det her med, at man kører for stærkt, selvom man kører i en stjålen bil, så kalder man jo på opmærksomhed. Altså, jeg forstår det simpelthen ikke. Altså, hvis jeg var i den situation, så ville jeg forsøge at blinde ind i trafikken og lade være med at gøre opmærksom på sig selv. Men det gør de altså oftest, og det er den måde, vi opdager den på. Det her, det synes jeg bare er rigtig godt politiarbejde. Det viser bare, hvordan vi kan arbejde sammen, koordinere på kryds og tværs, og vi får bremset ham, uden at der sker nogen uheld. Den måde, de gør det på, er lige efter lærebogen. Altså, det er det, vi lærer og øver os i, hvordan vi skal stoppe biler, der ikke er lyst til at stande så politiet. Jeg har et herude på motorvejen her, på indholdet, og 0203, og han er anholdt 15.08, jeg gemte der, 15.08. Og bare 0203, det er modtaget, fast aktuel. Han er tidligere bevæbnet med skydevåben. På radioen, der får vi også at vide, at føreren er kendt af politiet, og han er kendt af kriminalitet af mere farlig karakter. Så derfor var det jo rigtig godt, at vi fik hurtigt styr på ham. Føreren af den grå bil blev dømt for at køre 158 km i timen, hvor han må køre 110. Han blev dømt for kørsel uden førerret, det vil sige, at han havde ikke noget kørekort. Han blev ligeledes dømt for narkokørsel, og udover det blev han også dømt for brugstyveri af den lille grå bil. Sagen endte med, at han fik fængsel i 1 år og 4 måneder, en ubetinget frakendelse af kørekortet i 3 år og 1 klip.